8 ud af 10 synes, det er svært at møde mennesker med handicap. Hvad? Det kommer virkelig bag på mig, at det er så mange mennesker. Kæft, det er skræmmende. Det er jo nok, fordi folk ikke sådan ved, hvordan de skal gøre op, hvis de møder en, måske en blind som mig, eller... Jeg tror, at folk har fordomme, at det handler om uvidenhed. Vi er jo alle sammen biologisk programmeret til, at vi gerne vil ligne hinanden. Også med et handicap er jo automatisk uden for den fællesnævner. De taler ikke til mig, men de taler til min hjælper. Når de opdager, at de ikke kan kommunikere med mig, så giver de bare op. Så går de bare. Det kan være grænseoverskridende, når folk sætter sig på huk foran mig, ikke? Jeg synes, det er meget svært og hårdt på en måde. Vores største gave som mennesker, det er vores medmenneskelighed. Man skal give lidt plads. Man skal også give lidt forståelse for, hvorfor man er lidt anderledes. Generelt hader mennesker med handicap med lidenhed. Vi kan godt lide empati. Brug den, når du møder mig. Det er i orden, du er nervøs, altså. Vi er ikke farlige. Vi er helt almindelige mennesker, men vi har bare nogle udfordringer. Jeg havde bare kørestol, altså. Det er jo derfor, det hedder mennesker med handicap, altså. Jeg er et menneske, og der har et handicap. Men du kan bare sætte dig her. Der er plads. Hvis det er svært, At møde et handicap. Så mød mennesket. Så mød mennesket. Så mød mennesket. så mød mig.